Det er Lauke. Okay, og pisse fedt, Lauke, der, mand. Så fik han altså lige sat i gang, Niels B. Ja, og så satte han mig, du ved, placeret fuldstændig perfekt i forhold til mikrofonen. Nu har jeg rykket en 30 cm. Yeah. Men jeg håber, at I, kan, at I godt kan høre, hvad jeg siger. Øh, og jeg vil gerne øh, ligge ud med lige at tage min telefon og lige sige, jeg skulle lige være optaget Kim, så jeg vil til at ringe tilbage til dig. Hej. Hej, ah, Jon. No. Ja, og udover Kim, så lytter du til Arjen podcast øh, live her. Ej, jeg er jo ikke live for studiet, men i studiet af Niels B. og Ren Mammen. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Jeg har simpelthen valgt at købe min telefon på flight mode nu. Jeg tror, det er mere effektivt. Det er nok for det bedste. Det, det er kan det være. Øh, og vi har lidt forskellige ting, vi skal igennem øh, i dag. Øh, og jeg vil gerne lægge øh, hårdt ud, øh, chef, med... Ej, må jeg ikke lægge ud? At bede dig, at lægge ud. Så hårdt vil jeg lægge ud. Så vil jeg gerne starte med at sige, hold kæft, du flot i tøjet i dag, Niels. Tak skal du have. Ej, og gud, det er jeg da også. Ja. Og der vil sige, hvis man vil lide... Hvor søren køber man det han? Det gør man inde på hejernkars.dk. Er det www.forenhejernkars? Det er det nemlig. Er det .dk bagefter? Og det er det også, ja. Wow. Æ, og ryg derind, handle noget tøj, fordi så er du nemlig med i vores konkurrence. Ja, og den konkurrence er jo bare fuldstændig fucking vanvittig. Og allerede nu, der går det rimelig meget mok og kæmpe skud ud, fordi jo, vi laver en konkurrence, fordi vi synes, det er sjovt, fordi vi selv godt gad at vinde noget en gang imellem. Ja. Øhm, men vigtigst af alt, så er det bare, at folk, der er så søde og købe drej på hejrenkars.dk eller ud til vores så osv., det betyder rent faktisk rigtig, rigtig meget for os. Øh, fordi ja, så kan vi tage en lille skilling, hver gang vi sælger et merch, så kan vi da meget mere indhold. Ja. Det er sådan, frakken den virker. Det er sgu, øh, øh, det er, en karusell, er det hele, sådan det men chef, den, den konkurrence der, kan du ikke lige prøve at give en kort beskrivelse af, hvad det er, man har i den her september-konkurrence der? Det er jo sådan, at konkurrencerne fortsætter jo, du ved, og den her konkurrence der lige nu, det er en september-konkurrence, så kommer der en ny blæs-konkurrence fra oktober, november, december, etc. Mm. Men her i september 2023, hvad er det der på højkant, hvis man går ind og aflægger en ordre ind på hejrenkars.dk? Jamen, så er man simpelthen med i lodtrækningen om øh, at komme med sig selv og fire andre. Nej. tre andre. Okay, jeg er bare dårligt tal. Det er fordi gavekortet er til fire personer, så øh, får man lov at komme på substans. Og så skal jeg nok sørge for, at der både er vådt og tørt øh, til en hel aften. Det er nok noget med, man øh, starter med noget champagne. Så starter vi stille på menuen. Der er en 17-18 serveringer lige nu. Der er vin, der er kaffe, der er en gin tonic, der er en øl, hvis man har lyst til det bagefter. Der er også en lille bit skarp at man kommer ikke til at gå sulten eller tørstig eller et ud derfra, medmindre man tager saftmenuen, så man selvfølgelig bare kan gøre som med det. Ja, så hvis man ikke lærer til alkohol, så har du også en løsning på det. Lige præcis. Men det er fuld Rebecca. Det er faktisk en omgang, som jeg, jeg har været heldig og et par gange med at spise på substans, og jeg må sige, at det, det er for mig den vildeste oplevelse. Altså indiskutabelt. Det siger ikke, fordi René sidder overfor. Åh, lige, det, synes, men det, er også okay, det fandt men, det, men det synes jeg rent faktisk, det er sådan ja. helt grav og du har også taget med på alle mulige andre. Øh, meget dyre restauranter, og, og det er fint nok, men jeg Altså, substans er the shit for mig. Men det der, du tilbyder, det er jo faktisk, at det er faktisk noget, jeg aldrig har prøvet. Bare for fuld? Ja, det tror jeg sgu ikke, jeg har. Har du ikke det? Jeg tror sgu ikke, du har sættet din tonic for mig. Åh, kæft, hvor latterligt. <laughs> ja. Nå, men det har vi ædret med, til gode tøj. så gode så. Så ind og køb noget tøj, så du kan være med, med, med i ja, jeg tror ikke jeg lige, jeg selv kan deltage i <laughs> det. det. tror jeg ikke går. Men, men øh, den der fuld Rebecca-omgang der, det har en værdi af 16.000 kroner. Det er det. Og der er selvfølgelig nogen, der allerede nu har skrevet til mig, at det er godt nok dyrt. Og der må jeg lige omføre mennesker, og siger, det er godt nok mange penge. Det er mange penge, ja. det er det. Øh, men, men jeg synes ikke, det er dyrt, øh, fordi det er, øh, det er jo en teaterforestilling. Altså, det er, det er, en, det er en oplevelse øh, for livet for mig, de, de gange jeg har været inde og spise. Jeg synes altid, det var fuldstændig fantastisk. Øh, det, så, det koster altså, bare mange penge at lave mad på den måde. Altså, det koster mange penge. Man prøve at gå ned til sin fiskehandler og sige, at jeg skal bare være med to dåser kaviar og den største norske jomformer, du har, og nogle gamle muslinger. Og så skal jeg også lige have noget havtaske. Jeg skal også lige have dit, jeg skal også lige have den. Altså, du ved, det stikker bare af. Det er ja, bare ja, Og så er du hen til din vinhandler øh, bagefter. Ja, så kan du gøre det samme hen med ham. <laughs> ja. Øh, og så er der også nogle meget, meget dygtige folk, der skal have lidt løn for at gå på arbejde. Så, øh, ja. så alt i alt. Og der er også noget med en udsigt, der heller ikke rigtig betaler ja, så sig du selv. Altså, på Aarhusø og på sal. Altså, ja. det, det, koster. Det koster et eller andet. Så det koster det. at kommentere dig, som man siger. Øh, men det er kort langt der at du har muligheden for ligesom faktisk at kunne vinde det her. Ja, du kan få det hele for en hoodie. <laughs> ja, i princippet. Ja, nemlig. Og den måde, du kan sige, der, er, hvis du gerne får dobbelt chance, så kan du gøre os den kæmpe tjeneste lige med der ind i vores members club. Øhm, det koster 69 kroner om måneden, og der kender de fleste af nok til, at der er rigtig mange medlemsfordele. Hvis du ikke har hørt om det nu, så gå ind på Herrenkast.dk og læs om det. Bliv lige member først, og så gå ind og kører noget, noget merch eller noget andet fedt ind på websitet, så fordobler du dine vinderchancer. Så tag jeg, jeg gør det. Nå, nu må du godt starte så. Eller, du havde Nå, noget, jo, men jeg, jeg tror, at det er en announcement, som er relevant, for den her podcast, den udkommer jo på fredag den 8. september. Øhm, og så er du lige lidt du skarp med, så er det sådan, at der er enormt mange mennesker, der har spurgt, om vi søde snart at holde et high-on-cars-træf. Vi er jo ude til lovlig gaderæs, vi er til messer her og der, og alt det, vi nu sådan kan finde tid til, der deltager vi. Men jo, vi gør det. Vi, holder, vi, vi, sparker porten op, dørene op, ruller bussen udenfor, trods vi tager lidt Aston Martin og sådan nogle forskellige stiller derude. Øhm, og så er der simpelthen træf på, på torsdag den 14. september fra 16 til 20. Der er højt humør, der er pølser på grillen, man kan købe for en skilling, man kan få lidt at drikke, og øh, så har jeg jo fået en ny bil. Og ja. ja, det skal jeg også tale meget mere om. Men øh, den, den skal faktisk gejle sig allerede fra i dag. Sjovt nok. Fedt. Ja, øh, det er også på og tide, synes jeg. I du tager komme ud og se den, øh, der har vi selvfølgelig også øh, uh, merch, vi gerne vil sælge af. Og vigtigst alt, så vil jeg faktisk bare gerne sige hej til jer. Ja, 100. Når du køber merch og så videre på dagen herude, så deltager du også i konkurrencen om at vinde gavekort til substans. Det er nok vigtigt at lige for med. Yep. Øhm, men øh, det glæder mig helt vildt til. Jeg glæder mig rigtig meget til at se jer. Ja, øhm, så kom forbi. Lad os nu bare vælge hele lort, det som vi plejer, når vi holder træs. Ja, Jeg altså, håber, I kan være her. Ja. Vi satser på, at der kommer mange. Vi har, vi har, vi har, vi har, vi har legt os uh, en mark uh, foran, vi har fået uh, damptrumlet, uh, så man kan parkere på den og så videre. Det skal nok stikke oh, af kraftigt, det her. Hvor kraftigt at det regner så. Vi jeg har kigget ud ved og den kan du altid stole på. Ja, ja, det er det. Så det, det gør det. det ikke. Men det synes jeg er en vigtig announcement, sådan ligesom lige at få med... Ja. Uh, og så ved jeg, du har lidt forskelligt, inden vi sådan lige kommer tilbage, for jeg har også øh, valgt øh, ind på min private Niels Becker Instagram-profil i dag, og, og lige mm. række ud til folk, inden vi gik i gang. Men du nu have nogle spørgsmål til den her podcast, og det skal jeg hilse dig og sige, at der er. Men det tror jeg lige, vi kommer tilbage til øh, om lidt. Øh, og man kan jo også, jeg ved, at øh, René Mammen, han er begyndt at altså sætte lidt mere sammen og øh, ind på sin private øh, Instagram-profil. Der kan man faktisk godt gå ind en gang, men man se lidt fra det, det liv, du også har, øh, som der udover at være rigtig meget har en kars, så er du også Michelin Kok. Yeah. Og, øh, og det kan man godt følge lidt med i, i livet der. Det er ret, jamen, lige nu flyder min Instagram mest om med min hustru, fordi at, øh, hun er med i det her fantastiske Robinson-ekspedition, så jeg har lovet at reposte hele lortet, så det gør jeg selvfølgelig. Så der er ret meget lys om ammen på, øh, yeah. på min Instagram. Ja, yeah, hvordan har hun delt med det? Er det er jo sygt, nu er det jo ikke en hemmelighed at jeg, jeg vidste godt, at hun øh, skulle deltage. Hun var jo væk øh, meget af foråret. Ja, yeah, der var jeg bare alene hjemme. Yeah. Øh, hun hvordan, synes, er... det er fedt, yeah. tror jeg. Men, altså, ja. Vi sad jo i går og lidt med, at vi har, vi har, vi har ikke har et login. Det var bare for mit. <laughs> ja, Æh, <hvad laughs> det er ja, hun ikke. <laughs> Nej, øh, men der tror nok. At ugen efter, der, der findes. Jamen, det kan jeg lige huske. Det kan være en service med det. Men øh, der er et eller andet sted, man kan se det gratis, når der er gået en uge. Så er man selvfølgelig en uge efter. Ja, er det Plus TV? Hvad hedder det? Ja, for det var Vinny i går, der kunne du finde noget gammelt og øh, Robinson. Nå, er øh, det ikke så fedt? Nej, men ellers så tror jeg bare, at jeg tager mig sammen, og så går jeg ind, at det er via ikke? Det er det nemlig. Ja, så tror jeg, at jeg går ind og, og gentegner mit abonnement på via for, Viaplay, ja, for ja, jeg vil rigtig heller. gerne følge med i uh, det fantastiske menneske, Louis Mammens rejse, ja. øh, sammen med Robinson. Det bliver skidegodt. Ja. Øhm, ja. Nå, men ellers, ja, så kan man følge med i alt muligt andet, og jeg synes jo, det er, det er så sjovt at følge din Instagram, fordi den er sådan en pærevælling af længe mad og brænder. Yes. Jamen, det er simpelthen så mærkeligt. Da, folk siger folk, altså, hvad fanden er du laver i din fritid? Det skulle ikke være min fritid, det skulle da også have arbejde. Det er arbejde. bare, men jeg bidjobber bare, du ja. ved. Men jeg kan godt forstå, at folk synes, det er lidt mærkeligt, men sådan er det nogle gange. Det, det er sgu sådan, ja. Det er, jo, det er umiddelbart bare, jeg prøver bare sådan, ikke fordi jeg, der er ikke meget influencer i mig, men det, jeg synes bare, det er meget sjovt, det der med, at man deler noget fra, det er bare sådan, mit liv ser ud. Skildrer altså. hverdagen. Ja, præcis. Og, og det er ikke, jeg er vildt dårlig til det, jeg er vildt dårlig til at skrive noget, og det er så lige så får jeg blødning af et billede af mig selv, fra dengang jeg var 12. Og så bare sådan noget... Nej, du var mere end 12 på det billede. Der. Altså. Jeg, var altså, der faktisk var det... 16. Ja, ja. ordentligt for langt over. Ja, det var sgu fede løg. Det er også det. Jeg tror jeg aldrig, jeg har fået så mange beskeder på et billede før. Altså, nej. Folk nej. Synes, det jeg vidste sk... godt, du så sådan nogle gange, så jeg ikke, ikke skrive til Nej, det var okay. Men, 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 jeg synes, at... Øh, jeg synes, det kan noget. Og jeg har faktisk taget mig sammen og begyndt på det, en god morges på min Instagram. ja, du er blevet rigtig dygtig til det. Ja, jeg synes på en eller anden måde, så... jeg tror, er mange, der svært at forstå sådan. Altså, hvad det er, vi laver? Ja, yeah. yeah. øhm, okay. og det er pissefedt arbejde, og det er pissehårdt, og det er pissesvært, yeah. øhm, men jeg gør det bedst, jeg kan. Jeg har jo, der findes jo ikke en uddannelse, man, sådan, ligesom, man kan tage for at blive vært på Højre Gars, eller jo, Lauke, man er jo ikke uddannet som vært, han er den uddannet handelsassistent, men, men vi lærer jo hele tiden. Ja, ja, og jeg vil også sige, der er, der er mange, der, er, jeg har set sådan en, du ved, at det, nogle gange, så ligner det også bare sådan en totalt stor legeplads, ikke, fordi man, så er man nødt til køre på krosser herude, fordi man har sin hund med og skal lufte den, og så laver man brænder udenfor, og man gør det den de. Og jeg vil også sige, det er sjovt at lave, men det er også bare et arbejde. Eller forstår man ret, det er også... Et arbejde. Det er de sjove... Vi, deler, vi er også gode til at dele de sjove ting, jo. <laughs> ja, det er jeg nemlig. Og man siger, nu har vi lige siddet i halvanden time, inden vi gerne vil have en podcast og holde kan man sige, et dødalvorligt møde, ja, lige som lige ligesom det skal handler også til. om at, og forretningen, har jeg en kars. Ja. Fordi det er det. ene ting er, at... Vi skal både føde vores familier, men der er også efterhånden en del ansatte, der skal det samme. Ja. Så vi har et stort ansvar, og det er jeg mega stolt af. Helt vildt. Øhm, nå, men, men så det var sådan lige lidt det. Jeg ved, at du gerne vil fortælle lidt omkring 11 GT3 RS versus M3 CS, for eksempel. Jamen, Hvad det er det for noget? Jamen, det var bare, fordi jeg så øh, på min yndlingste Instagram-kanal, CarWow, Ja, kæmpe champ. For så meget en champ. Han har sådan en lufthavn, tror jeg nærmest. med ja, Mad, Watson, ja, han ikke? Ja, det er så fedt, hvis man føler følger med dig og så bare ind og gør det. Hvor jeg sådan noget fuldstændig blæst. Og det er jo... Uh, uh, vi har jo en M3 CS at holde herude, som vi opbevarer. Skud ud til Ulrik Knudsen ja. for at handle ja. sådan en. Altså han bare. skal bare have Ulrik CS. <laughs> ja, ja Aldi CS. Ja, Ulrik han ruller bare. Altså. Ja. M2 CS, M3 CS, M5 CS. <laughs> så sejt. Kæft, M5 CS det er. Det er så fucking chef. Ja, fire stole. Ja, men... Ja. No. Nå, øh, men der ser jeg simpelthen, at de drag racer de her to biler på en kilometer. M3 CS mod 92 GT3 RS, og de kører fuldstændig lige op med hinanden. Altså sådan inden for ingenting-agtigt? Ja, altså sådan... Ja. Det overrasker mig noget. Man kan selvfølgelig se at M3 CS kan køre med fjolstræk der, og det kan den anden ikke. Men der er tørt. Den her, det der er det. knaster der. Ja. Det overrasker mig lidt, for der ville jeg simpelthen have troet, at launch... Okay... Min kommer hurtigt ud af hul, gør den ikke? Jo jo. Ja. Må, men så synes jeg jo bare, du ved, de er jo ikke sådan, De er jo ikke... de ved ikke... Der, de har altid haft så lidt et ry for det der G3, at det ikke var så hurtigt op i fart, fordi de havde så meget arrow. Men det skal jeg sætte lov for, at den her. Altså, det, ja. det bliver gjort til skamme. Ja. Men altså, monster imponeret af den der M3. Er. Ja, ja, det, det skal synes, jeg da prøve. Synes, ja men ja, jeg tænker, vi tager det fat ud af det igen. Laurie og jeg vil lave et afsnit med den, at vi optog for i torsdag, der snart udkommer så sindssygt. Ja. Altså den fedeste BMW hands down, som jeg nogensinde har kørt i. Ja, amen, jeg, har jeg, altså i mange. jeg tager den på arbejde i dag, tror jeg. <laughs> <laughs> ja. Ulike, er det okay? Lille... hvis ikke du svarer, så tager jeg det sammen ja. ja, og vi er en lille bitte smule underforsikret på prøvebladet, så kører ordentligt. Ja, for vi, nu har vi også prøvebladet i dag kun millioner. Ja, det rækker ikke helt på sådan en. Ja, hvad koster den? Halvanden nu nok? At... Ja, sådan noget. Kæft, det er også mange penge. Når os får at snakke mere BMW, eller, øh... så er der, sket, der er sket noget lidt mærkeligt for mig. Kender du ja. det der med, at... Øh... Når man, først har, når man sådan første gang kommer ind i en bil, så får man sådan en førstehåndsindtryk. Mm. Det kan være godt eller skidt. Så kan man godt køre i bilen en dag. Så kan det godt ændre sig fra at være skidt, til at være godt og omvendt, synes jeg. Jeg, men, jeg kender det godt, men det handler om, at du har jo sådan alle følehårne ude. Ja. Øh, og, og så så kan det være sådan overvældende, eller øh, positivt, eller, eller skuffelse. Ja, ja, der, der er ikke noget, der var sådan, nej, nok. Nej. Ja, det, det findes ikke for mig. Øh... Men sådan, når den første dag, den er gået, så er jeg sådan afklaret med, så er det sådan, jeg synes om bilen, hvis jeg har kørt på 100 km eller andet. Og så ændrer det sig ikke. Så det er ikke sådan, at jeg bliver gladere for det, eller mindre glad for det. Så er det bare sådan, nå, okay, det er sådan her, den her bil, den er. Men det er fandme sket med Alpina, Ja, man må sige, at, ja, fordi, man kan sige, din bilrejse og, og stå, kan man sige, på nærmeste hold, tror jeg. Jeg tænker, at du, det er mig, du taler mest med. Øh, ja. 12 du, min kone gider høre med om det? Øh, nej. Det var det bedste ved, hvad på Robben, sådan set, Det var, hun, for hun slap på... Ej, det er faktisk vejen. Var faktisk ikke sagt. Men... Nej, men, men seriøst. Altså, du ved... Du er jo på bilfronten, og det menneske, jeg kender, der må være tættest på, at man nu Ja, det er... Øh, skyldig. <laughs> ja, ja, Så alpineren sker der, det er kort fortalt, det er, at du får den på plade, vi får den købt en MSP, P. Du får den på plade af manden, der dag og tirsdag, der er du ved at brække dig i lov Ja, og der er træt den. Jeg kørte hjem ind fra Motorsport Center Fyn. Der vi, nej, slet alt fra Autoshow. Og der, det er den første tur, jeg kørte den. Der var jeg bare sådan helt psyched, fordi jeg synes, den ser fucking sejt ud. Så ja. kører jeg hjem, så er jeg bare sådan... Oh my. det var på prøveplader, det er om søndagen. Det er om søndagen, ja. Yes. Få plader på en mandag formiddag. Ja, og så kører jeg, bor jeg den hele mandag sådan, bare det budt, hvad jeg nu skal, og sådan noget. Tirsdag. Tirsdag, så kommer jeg herud. så Jamen, der, er du bare klar til at er, er du klar til at bare og der. Ja, og så er det nemlig det der med, og det er jo det, der er så svært, fordi at man, øh, eller vi, man må ikke sige mand, for det er sådan en generel mm. øh, øh, fortælling, men, men vi, vi kan vel hurtigt på aftrækkeren. Ja, lige præcis. Øh, og, og så nu har jeg så kørt i den siden jo, og, og det... Så du har du har, wow, du har faktisk haft den på plader i sådan noget... Tre uger eller noget? Tre uger, ja. Ja, ja. Yes, yes, ja, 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 ja. Og trods af det, jeg var sikker på, at den anden skulle bare videre med det vunds. Nå, men øh, og øh, det bliver faktisk federe og federe. Sådan, øh... Altså, den tog fusen på mig. Jeg lånte den jo, øh, for du var på Tour Auto Camperen. Yes, det var du. Øh, og der lånte jeg den jo dig, hvor jeg var på, på Motorsport Sanofyn. Øh, I den med nogle unger, der føltes ja, deres hejs. Og der, hvor den virkelig imponerede mig, det er på motorvejen. I Mellemvaksen, ligesom. Er der en med sur? med du? Blæs, den er hurtigt til jer, som ikke med, så René har fået en Alpine B3S fra 1944, hvis det række 6 en 55 motor, som man har konverteret til Twin Turbo Setup. Og det virker meget jeg, godt. Altså. med helt åndssvagt. den, den trækker bare, og du ved, jeg lavede lige en launch i den forleden dag, hvor den, hvad var det, jeg skrev, var det 4,3 til 100? Ja, sådan noget. Er, altså i virkeligheden. Ja. På en tilkølesramp, der gik lidt opad, for det ikke Jo, det er vildt imponerende. Jeg prøvede lige at have er 6'eren her den anden dag, Øh, men, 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 altså, det er også bare sådan en tåbelig tilkørselsramme ting. Ja. Øh, men det, det, er jo 4-0. Ja, ja. Altså, det er sæt han med. Og den skulle egentlig være 3,6 på, altså på, på, opgivelsen. Det skulle jo lige undersøge lidt mere. Men, men, øh, men jeg synes, jeg tror, jeg ved, hvad det er, der sker. Det, der sker, når du sætter ind i det, det jo er jo en F31, som der udkommer i 2012 så for mig bliver jeg bare sindssygt skuffet, når ja. jeg sætter mig ind i bilen. Altså, du ved, og så Alpina er jo også en lidt retro på en eller anden måde. Hvilket du egentlig nok godt kan lide. Jeg kan meget godt lide, ja. men, men bilen er bare sindssygt gammel så altså, så ved jeg, jeg kender dig, så er det, du brækker det mest over, det er Apple CarPlay. Ja, ja, det hedder bare. Ja. Men det er sagt, har du fundet den så... en, der kan bygge det i den, eller hvad? Ja, men det koster en 10, jeg ved ikke lige. Okay. Nej, det kan også være... Man kan have et spring i en eller anden løsning, eller hvad? Jo, men, men, den har jo den lille skærm, så man skal have den sture skærm i til at starte med. Sådan noget. Jo, jo, spring har fundet en løsning. Okay. Ja, ja, så det kan også være, at vi også skal have gang i det. Men, øh... Afhængig om du på den eller ej. Det ved du ikke. Det. Ikke det. Ved du det endnu? Nej, det ved jeg ikke. <laughs> ej, fordi... Nej, nej, nej. Ej, det kan jeg da ikke sige. Det vil jeg da ikke sidde her og love, jeg det gør. Nej. Ej, det er for tidligt. Okay. Men, øh, men det, der er det fede ved den, det er bare, når man så kører ind på Aarhusø og parkerer den, så har den bare en fed størrelse, og den, og den er virkelig... Det, der er det fede ved den, den er enormt letkørt og enormt komfortabel. Ja, uden sådan at være blød på en eller anden måde. De rammer virkelig sådan et sweet spot, der synes jeg. Ja, men den jeg kører... synes jo, det har lavet sådan en autobahn -missil. Ja, den kører... Altså, der er ingen tre... Jeg har aldrig kørt en tre set, der bare kører så nærmest så godt på motorvejen, som den er. Altså aldrig Den kører ligesom men Den kører også bedre end nogle af særne, synes jeg. Ja, så sådan... Næsten er seks godt. Ej. Jo, der er jo mere støj i, kan man sige, end der er sex. Ja, ja med retningsstabilitet. Ja, det er ret fint. Ja, for det, det synes jeg bare, at BMW de altid har dårligt. Ja, det har de spil på de hurtige. Ja. Men altså, den her nu har jeg jo selvfølgelig ikke kun jeg kunne forestille mig, at når man kører hurtigt i den, mm. jeg har selvfølgelig ikke rigtig prøvet, kvar jeg kun har været i Danmark, <clears throat> øhm, der, der har kørt den meget, altså meget bedre end min M3'er. Ja. ja. Men det er bare to helt forskellige biler. Fordi den føles, den føles ikke så hurtigt som M3'eren, lige indtil du kigger ned på speedometeret. Så gør den bare sådan noget. Ja, så kommer 130. Den 30, bare, har så også været 200 Nm mere, ikke? så det er ja, Ja. Ja, den er rimelig. Krass. Det var så fint. Nå, men øh, jeg synes fandme, at vi har haft. Vi har set lidt meget til hinanden den her uge. Det var en god Vi var på Motorsport Center Fyn i, i mandags. Ja, og film. Hvordan, ja, hvordan synes du egentlig, det var? Det var pisse fedt, og solen skinnede. Jeg var helt, jeg var helt rød i skærmen, da jeg kom hjem. Det var, ja, jamen, jeg har Kæft, ligesom lige været for en gang, en gang til. Jeg er også blevet brun i fem ja, ører. Ja, ja, det har jeg ikke det, jeg set komme. Det sommer. plejer jo at regne, når vi filmer. Ja, det var forrygende, <laughs> ja. Jeg synes, det var skide hyggeligt. Vi havde Mark Tange, a.k.a. Markers HD, øh med. Øh, han har jo været med for en tre, eh, det var fire år siden efterhånden. I et ja, 2. Og to. Oh, der kørte jeg um, AMG GT. Ja, chef. chef, chef. Øhm, ja, men det synes jeg... jeg synes, det var... Det, synes, det, var det var pisse hyggeligt. Han var med dernede og lavede et af de her blæste afsnit. Øh, hvor, hvor I lige ligesom skulle hinanden. Og... Det var skide sjovt. Det var en god dag. Ja, og han var pisse god til det. Det var pisse hyggeligt her med. Ja. Fyr. ja, det var fantastisk. <laughs> ja. Øhm, og, øhm... Så det er det bare så fedt at komme ned på legepladsen. Altså seriøst. Øh. Nå, men hvad starter jeg med? Nå, vi kører lige laps i 306'erne. Nå, så laver vi lige donuts. Nå, nu kører vi lige lidt go-kart. nu kører vi lige lidt lege Det var sådan en drømmesetup. Fuldstændig. Og der blev nødt til, at vide hvad man har det go-kart? Ja, det er jo sjovt at køre go-kart. Det aldrig... har du aldrig kørt? Nej. Du, du lærer nemt. Man kan så sige, at det er også lidt unaturligt, at du, du, er rigtig god til track days og alt muligt andet, hvor alle vil ligesom starte i en go-kart. Du er ligesom sådan lidt omvendt. Ja, ja. Jeg startede bare en Nissan Skyland-gitarre. Ja, ja. <laughs> held og lykke. Men øhm, og uden at afsløre for meget omkring den her video, så bliver det nok nødt til at, at, spørge dig ind til, øh, hvordan gik det? Men go godt. Mm. E, jamen, vi kørte jo. Vi var dig og mig og Mark og vores kære egen Andreas. Og Lauke. Og Lauke. Og så har vi en praktikant også. Har han er egentlig fri dag, eller Eller var det kun på dag? Ja, altså, vi havde Jonathan i skolepraktik. 8. klasse, altså. Ja. Sød dreng. Han er ikke i dag. Det slår mig lige. Nej, øh, han skulle have to dage ved os, og så, øh, og så, og så tre dage på Jyllandsposten i regnskabsafdelingen. <laughs> Fuck, man, et antiklimaks, uden at, uh, uh, uden at pege fingre. Nå, når er at så, vil du med noget køre go-kart og bare en, Så spil, en hel del på i Fyn, hvor det bare er fuldstændig Fuld blæst det hele. Og frem og tilbage i, i 63 SMG og hvad ved jeg. Øh, højt humør, og så tirsdag nede ved Sam's Custom øh, og, og film, hans fuldstændig vanvittige pickup truck projekt med Cummins Motor på ladet, det kommer der også afsnit med, Æm, hvor det hele går helt, helt i øh, dernede og fuld action på, og så er vi her tilbage det var kl. 16 der i går, og så, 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 tog han hjem, og så er han så du ved, ude ved Jyllandsposten i regnskabsafdelingen oh, shit, mand. Jeg håber, han får tidligt fri. Nej, det er, jeg vil ikke sige. Nå, uh, men, uh, men han var også med til at køre så vi var seks mand på banen i go-kart. Og det er jo sådan, at så kører man Først så kørte man i en fem omgange for at køre Pole position Ja, køre tidskval Ja, det er præcis Nå, du er mig god, Niels Becker Du starter i hvert fald forrest Ja, Vandere. men så fik du fandme lavet om på det Jeg fik da en anden plads jeg, Ja, altså jeg blev ja Og så i løbet, chef Vi bliver nødt til at tale om, du ved Elefanten <laughs> i rummet Det er, hvad du vender siden i så altså, Lad os da bare få det på bord Lauke Idiot Ja, det, er jo ikke noget nyt i. Hans spærrede. Ja. Og du, du så hullet. Ja, men det gjorde jeg. Men det er fordi, der, der, ved, der, der er lidt mere good cop end dig, du ved. Så jeg placerer mig uden at skubbe ham af, du ved, og så træk du bare forbi. Så gik jeg bare ind ja. ja. Og så kom ej. du altså ikke forbi igen, så det endte ej, faktisk med at være. Nej, du også hurtigt af mig. Så det er færdigt. Ej, det tror jeg da ikke. Det gjorde du da. Det skulle du se bagefter, og du kunne hurtigt af mig Åh, ja, men det er jo ikke engang. Det er jo ikke sådan repræsentativt. Nå, men hvorom alting er, det var pissefedt at gøre godt. Og jeg glæder mig som et lille barn, til vi skal om Motorsport Center Fyn den 24. september. Den 24. Og vi skal ned og køre Le Mans. Ja. Jeg ved ikke, hvordan holdene bliver, men altså, vi to skal i hvert fald være sammen. Det er faktisk sådan for Heian Cars, der stiller faktisk med to hold. Ja, men det, men det, bliver de gamle mod de unge, tror jeg. Det ja, men det er heller ikke, fordi det er så dumt med, altså med Andreas. Han kører vores øh, medievidenskabs... Andreas, han overhalsker mig også. han altså, ja, kan heldigvis rundt. Ja. Udskiller man godt se, at han er vant til at køre VV Fox til daglig. Den. Ja, det var for galt, den der ja. go -kart. Nå, vi stiller med to hold, tre mand jo på hvert hold. Ja. Øh, jeg mener, det starter kl. 13. Det kan læse mere om. er det, men... Ja, ja. Og så kører man hvad? Fire timer? Ja, så kan... og det er så stintes så to. Så man skal køre to timer med, jeg tror, man skulle have seks skift. Så alle kører skal i to gange på hver stint. Så er der en pause, hvor man faktisk bytter den bil, der så er hurtigst. Mm -hmm. det, det hold, der er hurtigst, de får bytter oh. bilen med det hold, der er langsomst. Ah, fint. Det er, altså, så er det ikke de er noget fuld... med karten. karten er ens, men så, er der, ikke, så man ikke komme og sige, nej, det er Nej, lige præcis. De er fuldstændig ens, og de bliver ja. vejet ens ind, så alle vejer det samme. Det bliver skide sjovt, og, øh... og... Helt ærligt, det er fire timer med fuld Rebecca på, og jeg tror, det koster... Er det 3.000 per hold? 3.000 per hold. Altså en tus per mand for at lægge bolle go i fire timer, og så bliver det en... Altså, det bliver en kongedag. Ja, det, gør det, det ved jeg bare, det gør, og vi kommer til at lave... Altså, vi kommer til at råbe og skrive på, i hvert fald på Instagram, jeg ved ikke, om det kommer på YouTube også, det er ikke folk Ej, kommer nu. Nej, og vi kommer men... så meget, vi skal så meget køre lavgabanen. Ej, det, undskyld, det sagde det højt. Det er jo noget, jeg tænkte. Sorry. Ja. Nå, fordi han ikke på vores hold. Ja, ja. ja. Så det er mig at dig spring på et hold. Ja, det, det forestiller tåben. mig. Det ved jeg ikke. Ja. Jeg ja, ved, det er også ligegyldigt. Ej, det bliver skide sjovt. Ja. Der er få pladser tilbage. Ja. kan øh, man går ind på motorsportcenterfyn.dk øh, og melde sig til. Det ved jeg ikke, det man skal skynde, skynde sig at gøre. Hvis du sidder og lytter til den her podcast i oktober, så er det nok lidt for sent. Ja. Men, men hvis ikke, så, så hop ind. Øh, find to marker og så kom afsted. Og ja. Kom ned og giv os en ordentlig nu, hvor vi bare tror, vi vi er totalt, totalt go-kart-chefer. Go ja. Så lad os, se, lad os se på det. Ja, det bliver spændende at se, fordi det bliver vejet ind øh, med, med, med vægte. Det ved jeg ikke helt, men det skal vores jo ikke. Det er jo noget lort. for det er jo så super. Du ved, så får du så 30 kg ballast i, i karten, når du kører. Mm. Ja, så hopper jeg ned i den ud, og så vejer jeg altså bare pludselig 135 kilo. Eller Jamen, jeg tror, det. man tager man ikke ud, så er det. Det vil ikke tid til. Det vil ikke tid til. Nej. Det kan være, at I så... Kan I nå at tabe 30 kilo inden, der er spring? Det tror jeg sgu nemlig, jeg kan. Ja, bare, du skal bare lige lade være med at spise. Eller bare skære et ben af. Det er nok, det er nok, det er nok mere... Det, er nok, det det er nok det mest realistisk. Det er nok mere realistisk. <laughs> man bare bremse med armen, det kan du godt nå. Det er sgu da fint. Ja, bare sæt hånden på dækket. Ja, ja, ja. Hvem skal bremse. Trat tager altså, jeg, jeg tager koblingsbenet. Det er jeg fandme ikke Ej, er du gal, mand. Chef, det her det passer faktisk fuldstændig perfekt med, at jeg gerne vil bringe den direkte videre til, til nogle af de her spørgsmål, fordi Andreas Buk har skrevet til mig. Ja. Øh, racing, uden at starte go-kart, det at gå fra VR øh, slash computer racing, og så videre en sportsvogn, det er noget, vi ser mere og mere. Men tror I, at det bliver en reel erstatning, altså til go-kart, eller for go-kart fremover? Spørger Andreas Buk det ved jeg fandme ikke. Altså, jeg synes jo godt nok, det er ret imponerende, når man ser... Altså, resultaterne taler jo rimelig meget for sig selv med de der boys, som kun har spillet VR, ikke? Og så kommer de ud, og man sidder der og tænker, ja, ja, lad os nu se. Og så smasker de bare en eller anden i sådan rundt på en driftbane, eller kører pisse hurtigt i et eller andet salooncar eller noget. Ja. Jeg synes, det er sygt imponerende. Drift vil jeg sige klart, fordi at det, det er mega, mega... Altså, at bare starte med, med, med drift... Ja. er pisse svært. Og pisse umuligt, der er meget få steder, du kan træne og gøre det. Jeg tror på, at go-kart vil have en i rigtig, rigtig lang tid, for du får en anden føling med, hvad fart faktisk mærkes som. Ja. Jamen, det tror jeg også, du jeg, jeg Uden at vide en skid om det, og det kan være, at der sidder nogen, der lytter med, som der, der er simracing-kører, som siger, at det, det passer ikke. Altså, men jeg er bare svær ved at forestille mig, at du nemt kan hoppe fra en computer, altså simracing, og så altså direkte over og så køre banesport, altså med 2 300 km i timen. Ja, det kan godt ske. Altså fartforståelse, synes jeg bare, øh, altså at mærke det i kroppen, synes jeg kan et eller andet. Ja. Og der får du noget af det i go med hvordan, hvordan mærkes en G-påvirkning. Ja, men, øh, lige præcis. Og det, øh, det føles fuldstændig valgmændigt jo. Ja, så, er det klart, i forhold til drift, så vil jeg sige klart, men jeg tror på, jeg tror på at, øh, at inden for, for motorsport, øh, altså, altså regulær motorsport, baneløb, der, der, der tror jeg, det er rigtig fint at starte. Ja. med go-kart. Jeg er ikke sikker på, at du skal tage hele forløbet nødvendigvis. Det ved jeg ikke, om. Jeg er ikke sikker på, at du sådan skal øh, du ved, tage hele en slagende gang med, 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 med kubikker og de to ikke. karts. Altså, det, det er jeg egentlig ikke helt sikker på. Men jeg synes, jeg stadigvæk lærer meget af bare at køre ned på motorsporten Fyn, øh, ja, ja, øh, ja, helt vildt. i, i go-karten. Ja. Ja, og oh, kæft, man og Lauge, han blev også god. Han skal lige 10 sekunder fra hans... Han startede virkelig jammelt på 58 sekunder, men, men i løbet af kvarteret, der var nede på 48. Ja, det er fandme godt gået, mand. Helt vildt. Ja. Han bliver hurtigt på Det er en trussel. Ja. Øh, ja. ja. nå, så det er en altså, men må, må, jeg hoppe, øh, ja, må hoppe videre? Fordi så har jeg... Øh, shit, jeg skulle godt have haft briller på. Nikolaj mm. Ja. Brun. Ja, det er det, der står. Æh, han skriver faktisk også ja, noget relevant. Han siger, nu har, I, nu, har I, nu har I, jo, nu har I jo lige været til squatball rally. Hvilket lyder vil virkelig fedt, men lidt peberet for os dødelige. Der skal I sige, at vi også ret Øhm, så jeg synes, I skal arrangere noget mere budgetvenligt rally en gang i fremtiden. Nogle har kalder det vist for The Lemon Car Rally. Hvad synes du egentlig om den tanke? Et, hvad hedder, kan vi kalde den til Google eller? Lemon Car Rally? Ja. Sande. Ja, altså det er jo sådan budget, det er ligesom du også har, hvad hedder det, den Gabatron og så videre, ikke? Nå, det er måske mere en, øh, det er måske mere en betegnelse, eller hvad? Ja. Så det er ikke noget, der eksisterer allerede. Nå, det ved jeg ikke. Øhm... Lemon Rally... Ja, okay, der koster det så. Det koster 425 dollars at være med. Det må man sige, det er man, godt nok lidt. Øhm, jo, altså det gad jeg jo i princippet godt. Jeg vil sige... <hømm> øhm, igen er det lidt den der... Jeg synes, det var mange penge at få lov at være med til, til squatball, men jeg synes ikke, det var dyrt. Altså når man... Alle, der har prøvet at tage en hotelovnatning, øh, og det skal siges, vi sov kraftigt med kun på fede steder, med, ja, med lige, god mad og fede swimmingpools og træningscentre og ting og sager. Så. Ja. så vi boede virkelig, virkelig godt, hvilket også, nu øh, er vi jo begge to øh, oppe i alderen. Ej, det ved jeg ikke, jeg sætter stor pris på, at man bor ordentligt og spiser ordentligt og sådan noget der. Så, øh, jeg er fuldstændig ligeglad med mange stjerner, det har. Jeg vil bare, jeg vil bare gerne have, det de spiller. Ja, jeg vil gerne have ja, en god inden. seng, og jeg vil gerne øh, have noget, øh, noget fornuftigt foder. Ja. Altså, så er jeg godt tilfreds. Men an omvendt gad jeg også godt, øh, jeg, jeg kan også godt se det der garbage run og sådan noget der. Det kunne jeg godt se for mig, at vi måske prøvede kræfter med en gang. Øh, Ja, på en eller anden måde, så kan det godt et eller andet. Det kan noget andet jo, så, øhm, så det skal men, vi da. Men, men, øh, ja. Så jeg sagde, den øh, tanken. Jeg ved ikke, om det er noget, vi kommer til at. Øh, jeg er svært ved, i hvert fald med den travlhed, vi har, så jeg er svært ved at Vi kommer noget. ikke til at det. Ik, ikke, ikke. Øh, jeg vil sikkert godt at sige, hverken i 2023, 2024 eller 2025. Det, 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 det var klart at min drøm for to år siden, at vi skulle lave sådan en tur. Ja. ja. Men når jeg ser, hvor meget øh, tid og energi, sæt og holdet ligger i det der, så skal jeg ikke lave sådan en tur der. Nej. Så har jeg Mikkel, nymand øh, ny mand, der skriver, øh, som jeg også synes, der er relevant. Han skriver, jeres fremtid med Hire Kars. Øh, og hvad du sådan gerne vil med det hele om 10 år, og så hvorfor du lige startede Hire Kars. Cars. Den kan jeg lige starte med at svare på, for man siger, det er ikke mig, der startede Hire Kars. Cars. Øh, tak for spørgsmålet, Jørgen. Øh, det samme var det Eber og jeg, øh, der, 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 startede det, og det, det er en historie, som der har fortalt million gange, sådan meget, meget kort fortalt, til der er en bilforretning, og han bil til salg, ikke kunne finde noget at sælge. Ebbe var på bilbasen, og jeg spurgte ham, om han med den. Vi laver et video, videoen går godt, og vi tænker, at det var, det var sjovt. Lad os lave noget med af det. Tiden går, og det er pisse useriøst det hele, det er bare altså, så meget venstrehånds arbejde, men det var sjovt. Jeg øh, spørger René, om han ikke... Øh, fordi at René er lige så stor patron til mig, og jeg synes at jeg lidt, vi mangler en, en sådan noget, lidt, endnu mere dynamik i det, og René vil gerne være med. Tiden går, Øh, og vi har faktisk lige siddet og, og holdt møde om det, og, og, det er faktisk kun i løbet af lige godt og vel sidste to år, at øh, altså at Cars er, er blevet sådan, altså sin, sin ægte forretning, et ægte levebrød øh, for, altså for flere mennesker, som vi også tidligere har talt om. Øh, og og, og det, det døde svære ved det er jo, et, derfor synes det er et mega relevant spørgsmål, fordi det mm. den går så til os begge to, ikke du ved, hvor er Heian Cars om 10 år? Ja, det er fandme svært. Det er mega svært. Ja, fordi... Jeg vil, jeg vil gerne sparke ind. Ja. Min allerstørste frygt, fra mit sådan, personlige perspektiv, det er at, du ved, sådan outdate mig selv. Altså, du ved, mm. det er for jeg kæft, en gammel idiot, mand. Styr dig. Ja. Øh, nu har vi hørt nok på dig og din lorte Audi R6, eller, eller hvad ved jeg, ikke? Øh... Mm. Jamen, Ja, men det tror jeg også er rigtigt. Altså det. Jeg vil sige, hvor jeg har en kar som 10 år, altså det er i hvert fald ikke samme sted. <laughs> vil nej, sige. nej, det er helt sikkert. Det, men hvor det bærer hen er, altså vi får jo, vi får øh, konstant masser af altså, sjove og interessante tilbud om både altså, både forretningsmæssigt, men også indholdsmæssigt, og, så jeg synes egentlig sådan vi er ret frit stillet til at, til at gøre mange af de ting, vi gerne vil. Øh, ja, øh, Jamen, det synes jeg også du har ret i. Det er dødsvært, øh, men derfor er spørgsmålet der er jo relevant nok ja, ja. At også at tage det, svært det med, svare med på. vores publikum derude. Ja. Øh, og man kan jo, øh, hvis man ser det på YouTube, øh, så kan man jo fyre ned i kommentarsporet, eller så kan man jo skrive øh, til os på, på sociale medier. Øh, jeg tænker om 10 år, så tænker jeg, at du har en Audi RS6, og jeg har en 11. Det, ja, det, det håber jeg <laughs> jo. De to ting er nok ikke kendt sig ret meget med. Nej, jeg tror, at øh, jeg ved jo godt, at jeg ikke jeg finder et federe job. Det ved jeg godt. Det kommer jeg ikke til. Kan jeg finde job, der er flere penge i? Ja, nemt. <laughs> øh, vil jeg kunne holde det ud? Næppe, det ved, det ved jeg ikke. Det er der ingen, der ved. Jeg, tror, jeg vil faktisk sige, at det handler faktisk mest om min familie. Ja. Øh, nu, nu er ungerne de bliver større og større, øh, men, men det handler mere, mest om det der med, at jeg skal være bedre til at finde balancegang i, som det er også det, det, jeg taler om, med... Mm med holde fri på hver dag, en gang imellem, fordi jeg så tit er tilgængelig om aftenen og, øh, og, ja. og weekender. Ja. Det er det, det, jeg skal øve mig i, for ellers så er det ikke mig, der sætter bremsen i, så er det min familie, der ja. sætter bremsen i. Øhm, Helt sikkert. Så, det, så, så jeg, jeg håber hele mit hjerte, at vi kan være nyhedsrelevante. Jeg håber, at vi fortsat kan gøre en forskel øh, for det danske bilcommunity, at vi kan, vi kan mødes som vores fælles passion. Ja. Øhm, det håber jeg skulle også. Og så blive ved med at synes, det er sjovt at lave indhold. Øh, men det, det tror jeg ikke, vi løber tør for. Ej. Jeg fik verdens mest blæst. Det er noget, du vil... Du vil godt give mange penge for at ikke skulle med i det afsnit. Okay. Okay. Du er Misha. Ja. Nødvendig. Uh -huh. Kæmpe stor YouTube. Tik Instagram. Ja, kan... det TikTok, det ved jeg sgu ikke. Øh, øh, nå, men han, øh, han har jo det her koncept, med at du kommer ud og kører... Med ham. Ja, hvor han kører din bil. Mm. Ved du, hvad jeg har aftalt med Lauke i går, som vi gør? Vi kører ned til ham i hvad? Kom så. Du vil give hvad som for ikke at komme med. Vi gør det. I kører ikke på Puma, vel? Torsøvind. Det er, er endnu værre. Ah, okay, den har alligevel en stor tank. Vi tager to Ja, det er mest vel hul i Laugis Pumas tank. Altså Torsøvind på autosregler, forhåbentlig? Nej. Nej. Men vi gør det, chef. F okay. Hvad vil du give, for at blive fri? Jamen, jeg vil hellere cykle eller noget. <laughs> ja, helt seriøst, det ja. tror jeg heller du. Ja, vi han det vil jeg Men kan du ikke godt se at ja, det er lidt sjovt at få ham til at køre en omgang nej, på den i 2CV. Det er, livs, det er livs farligt Det siger det også. Ej, det må I simpelthen ikke. Prøv at tænk på, hvis du bliver ramt bagfra en 11GT3, den kører, den kører bare igennem, ja. Jamen, hvad som helst kører igennem. Hvis du kommer på cykel, så kører du igennem. Også. Ej, er så sindssygt Det er simpelthen for dumt ræstigt til mig, det der. Det tør jeg ikke. Det skal jeg... Kæft, det er godt, den er cool. <laughs> ja... Ja, og vi må kun køre, mens men der er så dagsløs. Men godt, at den kan køre op af... I skal godt nok finde en dag, hvor der ikke er noget trafik. Det må, I, det må I love mig. En hverdagsaften. aften, Nå. Slut på sæsonen. Nå, Nå. når du mener inde på Nøbo Ring nu, der er et eller andet... Ja, trafik er jo ligegyldigt, den kører ikke hurtigere. Altså, hvis der er kø hele vejen, så er den stadig... Det, det, det kom, altså, det er jo lige meget. Den kører stadig kun 30 eller sådan noget. Nej, nej. Jeg, jeg har da sendt dig video, hvor øh, billede, hvor går 112. Men det vil så sige, hvad, hvad, kan man, hvad vil man reelt... Kunne man køre 100 km i timen i Nej, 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 jo ikke 80. Altså jeg tror man kan jo ned på det gode 15 timer eller sådan noget tænker jeg, fordi at man sidder så fucking gigantlortet i den bil. Men tror du alså godt den kan køre sig langt. Nej, den skal nok lige have, den skal lige have service inden. Kan vi ikke snyde? Altså hvor er det, at vi... Nej, jeg er jo inspireret af mine forældre, øh, har tilbage i 1980 kørt til Portugal i en Citroen Dyane med et vennerpar. Det er så sindssygt. Det er fucking sindssygt. Ja. Jeg synes, vi snyder, og så sætter vi den bare op på en, fuck, på en sprinter. Så og så sidder vi, du bare der? Så kan det. jeg se, jeg laver dig, jeg bare sidder bag og filmer det fedeste content. Så skal jeg nok banke den der sprinter noget. Det er ingen problem. <laughs> nej, vi gør det. Nej, okay. okay, pointen er bare, at vi altid finder på åndssvage ting. Og ja. det er også sjovt, for det, det er også det, der er nævne i Ja. Det er ja. ikke et uh, formidlingsprogram, øh, eller en nej, nydelig, relevant. Nej, nej, Nu pis. sidder jeg også bare og spiller smart, og man gad med. Jeg øh, ja, selvfølgelig gad med. Så kommer du med? Ja, ja. Jeg skal gøre det ned ved. Hvornår skal det ja, det ved jeg, det skal vi snart. Det planlægger vi jo bagefter. Ja. Øh, så har jeg, så tager jeg, der er rigtig, så rigtig så mange jeg der. Så tager jeg Mondeo'en Så får I at e med godt nok baghjul. Skulle ikke egentlig tage den syne? Jo, men jeg når det ikke i dag. Jeg bliver lidt presset på tiden. okay. Øh, jeg synes, at... Øh, på falderæbet her, vi når ikke alle spørgsmål. Øh, men jeg tager jeg, lige... Tager de to mest relevante fra nu af? Øh, jeg, tager, jeg tager det sidste. Relevante spørgsmål. Okay. For det andet, det er status på beslaglæggelser, konfiskationer, ja, det, gør... målet. Lad mig, det tager tusinder at fortælle om. Ja. Der er jo, der er, gå ind og se øh, den seneste videopodcast, øh, video -podcast, mm. der er lavet med vores jurister og vores advokater i stedet for. Det er nemmere? Ja, det er det, fordi det, det bliver en lang fortælling. Jeg brænder for det, selvfølgelig gør jeg det, men der er ikke en hel fortælling der. Ja. Øh, der er en der skriver, det, den tror, det kan være, du ved noget om det bedste pålidelige, men sporte bil til under 150.000 til en 22-årig. Jeg tænker for eksempel en Yaris T-Sport 1.8 med 133 heste eller Turbo med 150 heste. Noget af den duer, hvor det ikke springer i luften, det er nærmest ingen, <coughs> ingen mekaniske evner, øh, har. Og det er sådan Foss, øh, der spørger om det, og det tænker jeg jo. Godt, det kan være sådan lidt... Øh, øh, han skriver, du ved, Toyota, er nok i den mere billige end, når det kommer, øh, når, når det ind til salg. Men ellers skal jeg også drøfte noget ældre. Øh, Fiesta ST i bitte Cupra, Polo GT, A1 med stor høvl. Kan man få det? Det ved ikke, om man kan. Eller Peugeot RCZ, eller noget helt andet. Jeg tror bare, at det er 150.000 kroner, så er du 22 år gammel, så er der også noget med forsikring. Vi skal nok ikke ud og noget BMW til 150.000, tror jeg ikke. Ah, nej, fordi mit umiddelbare bud vil være en Golf 5-6 stykker GT. Men ja, jeg men, tror, men, men jeg, jeg, faldt jo lidt over det der i Bita Cupra. Den, den, den har altså taget fusen på mig, nede ved Frank øh, på Nyborg. Den er pissefed. jeg, jeg er født med 180, ikke sandt? Sådan noget lignende. Jo, det tror jeg. Ja, den går mega godt. Ja. Sådan en, og altså, vil sige, at altså, ST er fandme også sjov. Okay. De kører monster godt. Jeg tror jeg, er ikke, jeg ikke sikker, at man kan få til de penge. Egentlig. Nej. Skal jeg være helt ærlig. Men altså, men igen tror jeg også, at det er en bil, der måske, jeg kan godt forestille mig, er lidt dyr i forsikringen. Ja, det, det er det hele. Men jeg synes faktisk, det er meget sjovt de der, øh, jeg ejer, så, jeg har aldrig selv prøvet en, men jeg tror, opskriften er meget god. Altså, ja. jeg tror, det er ret sjovt. Øh, og så kan jeg også, jeg sendte faktisk en til Lauke forleden dag. Det er, sådan, den er sådan noget ældre, og det er selvfølgelig også noget juks. Men sådan en, man kan få sådan en Mitsubishi Colt, 1,3 med turbo, der, den her, den tror den hedder Rally Art, eller sådan noget lignende. Altså noget nyere også? Det er også noget nyere. Jeg, tænker, jeg tror, bare, jeg tror de var gået konkurs i 04 eller sådan noget. Ja, de, <laughs> var højt ændret. Det er ikke så VHS-maskinen, den døde. Nej, ja. der tænker jeg bare, det er sådan sjovt og anderledes, og får ja. mega god kritik. Jeg vil gå efter noget helt safe, tror jeg. Der. Jeg vil købe en Prologi T. Og det vil jeg, fordi jeg synes, den er mega flot. Ja, det er den. Æh, så jeg vil finde sådan en, og så vil jeg offer en god undervogn på den, og nogle dejlige, lette hjul. Er det 150, jeg yeah. Ja. Det er fint. Jo, jo, for helvede. Altså, du ved, så, så får den optimalt lidt, så den kan dreje styre og slave. Det må man ikke, det må man, du ikke tip på. Nej, du skal sgu ikke tip på. Det må jo bare være en ildtang. Nej, øhm, ej, men, det, men, det tror jeg vel. Og igen, fordi jeg tror, det er noget, der er til at komme af med. Ja, Jamen, det er du nok ret i. Ja. Øhm, så det tror jeg, For mig bedst, det rækker ikke til en Polo til vel? Nej. Det er jeg ret sikker på, det ikke fede, gør. Den er monsterfed. Der har vi jo øhm, Philip, der kommer herude. Øh, en af vores søde Ja, han, hjælper, han, han er, sådan en. Ja, fucking fed. Det ja. skal bare være manuel. Nej. Ej, nej, den, undskyld, den skal jo da ikke være manuel. <laughs> <laughs> altså, øh, så skal man jo bruge et meget klart mindre budget, og så skal man finde noget, der er ældre. Så skal man købe en Citroën øh, øh VTS'er, eller sådan et eller andet eller. Men altså, så skal man jo reparere på det lort. Ja, ja. Ja, den, har jo ellers et godt setup. Den er på Citroën 6 GT setup. Ja, 167 det, du ved. Ja. 2,0. Ja, men jeg det jeg tror bare, at det er fedt. Men det skulle bare være noget gammelt lort, og så synes jeg også, den er noget Sådan ja, det er den også. Altså. Og så må man jo bare sige, at nu har vi lige været ude og køre min 306, og vi snakkede faktisk om, at den gang, den kom frem, hvor den bare sådan virkelig tog pusten fra en, ikke? så min den, den der er optimeret og lettet den der... 30 heste mere end en standard, ja, ja. og den øh, vejer 300 ja, km. Og ja, den skyder ikke 5 knop. Ah, den skyder ikke 5 knop. Altså, Nej. det er stadigvæk bare en sløv kasse. Ja, og der er bare sådan, ja, en Polo er. ja, den vil være hurtigere end den. Halvanden hundrede heste, er ved ikke, hvad han har. 250 km sikkert, eller et eller andet. Den vil æde den som til morgenmad. Ja. Den er ja. ikke den. rundt på Motorsport Center Fyn. Ej, men, nej, æ, men, men tænker man godt set op, så tror jeg faktisk godt, den kunne hænge på den. Ja, det tror jeg også. Ja, jeg den, den øhm... er fed sådan en. Så, så tak til alle andre, der har skrevet. Vi, vi, vi når sgu lige med i den her omgang, men det, det er faktisk et meget kun, godt koncept at ligesom, få involveret vores lytter. Øh, ja, jeg ja, øh... det synes, det er meget sjovt. Det er ja. meget sjovt at høre, hvor folk lige tænker. Sådan noget. Ja, der kan man sgu godt lige skrive til os lidt en gang, men det kan vi gøre ind på Nils Niels eller på Henrik Kars Instagram-profiler. Fedt. Jeg øhm, håber, nu... vi ser mega mange af jer til træf i næste ja. uge nærmest, jo. Og så håber vi jo, at, at I husker at gå ind på hejenkars.dk og få købt noget merch og deltage i en fed konkurrence. Så glæder jeg mig her meget til at se, at jeg bare har substans, den der vinder. Ja, det bliver helt vildt. Ja. Jeg bukker ved siden af. Jeg sidder og holde øje med jer. Sådan. Nej, øh, jeg tror, det er det på falder. jeg ved, at, at du har et stramt program, du skal vinde på en restaurant om 19 minutter, kan jeg orientere dig om. Oh, story of my life. Ja. Jeg, øh, det svært, jeg, at nå. jeg skal ind og planlægge øh, videoindholdsproduktion resten af dagen øh, med de andre øh, derinde. Øh, men jeg vil så sætte pris på, at jeg har fri aften, det ved du ikke har. Det har jeg ikke. Til gengæld så skal jeg på Jyllandsring på fredag på køre en for besøg af Citroën. Når den her podcast nu kommer på fredag, så har jeg lige været ude og køre en Citroën SM. Ja, og det ved jeg for dig, det er federe end en Dallara. Ja, meget. Ja. Jeg ved ikke engang, hvordan man siger det. Dallara. Jeg. Jeg, jeg ved det, chef. Jeg ved det ikke. Det glæder jeg mig meget til. Det jeg. sindssygt er Det bliver Ja. Tusind tak, fordi I lytter med, fordi, og tak, fordi I ser med. Jeg er der, der på YouTube. Og hvis du ser det på YouTube, så kan du bare skrive det op i ørerne lidt nemmere, så kan du bare hoppe ind på din podcast-tjeneste. Der er det helt gratis at lytte til det her. Jeg lover Laura, lige at sige, at der er link i beskrivelsen til alt, vi har snakket om, altså alt med Motorsport Center Fyn og konkurrencer og vores hjemmeside og dit uh, over Så tjek det ud. Bang, bang, bang. Sådan Tak det. for i dag. Du kan faktisk i øvrigt også godt nå at komme ind på AirToxes uh, Instagram og deltage til en konkurrence, nå, ja. når man God, vil ja. et par uh, fede AirTox sandaler uh, med sikkerhed i. Uh, den løber ind til 12. september. Oh det bliver lidt de glade for. Stik dem med et like. Uh, Airtox er en kæmpe stor del af det, det kan lade sig gøre. så dem er vi vanvittigt glade for. Ind og tjek det ud. Fanden så. Vi ses. Hej. Moin.